Goddag. Velkommen til Damgården i Brydum. Her har Lejner så boet de sidste 25 år. Og nu vil jeg vise jer lidt om, hvad vi har bedrevet tiden med. Og det sidste, vi har haft gang i, det er en mindre tilbygning for velfærd. Og samtidig så har vi købt aktivitetsmåling til køeren. Og kvieren, det fik vi sidste år i oktober-november måned. Hvor vi tøtte, der gik rigtig lang tid med at registrere brunst og ramme dem på det rigtige tidspunkt. Og der er mange ting, det har hjulpet på. Skal vi gå og vise jer det? Her har vi så kvieren over, og det var herovre, vi havde de store problemer med at få insemineret, for vi så simpelthen et, når vi var i brunst. Så derfor havde vi en tyr til at gå herover. Efter vi har fået aktivitetsmålere på her, så inseminerer vi to gange om dagen herovre, og det har været en succes. Det var det.